Thy Challenge, Thy Trail, Thy Walk and Run og Thy Mud Race. Hvis du bor i Thy, så har det nok været en anelse svært at undgå at stifte bekendtskab til nogle af de mange løb, som slynger sig rundt i krogede stier rundt i Thy Nationalpark, ud over barske klitheder og endeløse Vesterhavsstrande. Fælles for alle løbene er, at de udspringer fra en enorm kærlighed til Thy og den unikke danske natur, vi finder i området, men også at Flemming Søvndal Nielsen har været inde over dem alle sammen. Så i dag der er jeg taget ud til Langbjerggården, hvor han bor, for at blive lidt klogere på, hvordan det hele startede. Det bliver også en snak om Thys ånd, natur og udvikling, men du bliver også klogere på, hvad der egentlig sker herude på gården. For Thy Race, som Flemming han ejer, afholder ikke kun løb, men også vokser til at blive meget, meget mere, for at sige det mildt. Lad os hoppe ind i snakken og blive lidt klogere. Tusind tak, fordi du gad at tage tid til at snakke med mig. Ja, det er virkelig... velkommen til. Ja, tusind tak. Lige nu sidder vi på Langbjerggård, som du har jo haft siden 18, må det være. Ja. I den stil, ja. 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 Vi købte den i 17 og flyttede den ind i 18, så... Og så, det er jo en lejerskole, hvor vi så har lavet en del aktiviteter til. Men Langbjerggård lejer vi jo primært ud på weekendbasis til private folk og til fester og sådan noget, og så ellers skoler og firmaer på hverdag. Ja, men den har ligesom en historie, så nu siger du, er det en gammel lejerskole, eller hvad har den sådan... Ja, helt tilbage, så blev Langbjerggård jo bygget som et landbrug, ja, og kom så sidst i 60'erne med i Nordfjordens højskoler, som ligesom er det, man kender som verdensuniversitetet, ja, hvor John Lennon jo har været på... Ja, den kendte historie. Ja, var med. Men allerede først i 70'erne købte Roskilde Kommune den og lavede den om til det, den er nu, okay, som lejerskole. Okay, så de har simpelthen sendt mange børn helt herop? Ja, der er simpelthen mange, nok på min alder, der faktisk har været på Langbjerggård, ja, i Thy som... som koloni fra Roskilde Kommune, ja, i 6. klasse. Koloni, ja. Og så kom, og det havde de faktisk ind til 92, hvor den så kom på privat hænder, som vi så købte den af der i 17 faktisk. Ja. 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 Og nu kan man sige, nu har den fået et helt andet liv. Altså må man i den grad sige, altså grunden til at jeg ligesom fik fat i det, det er jo fordi at du som udgangspunkt så har du 10 race, men du har jo sindssygt mange, altså jern i ilden, det er jo bare ligesom, jeg ved ikke om er det sådan en paraply sådan ting, fordi det du laver, altså det er Thy Race, fordi der er jo så mange ting, man nærmest ikke kan putte under en. Jeg ved ikke helt, hvordan man skal sådan... Man kan jo faktisk godt sige, at Thy Race er paraplyen for de aktiviteter, jeg går med, men det er også mit firmanavn i aktiviteterne. Ja. Men Thy Race danner rammen om alle de her outdoor, er det jo mest aktiviteter, som jeg laver lige fra løb til aktivitetspark til... Mm. Ja, til motionsløb, til hvad det ellers er. Ja, ja. Ja, der er virkelig en bred ramme af ting, man kan prøve. Men ja, der er jo, altså et komponent af det, det er jo ligesom også det her med, at med, sådan, med teambuilding og sådan noget, altså der er mange, der ligesom kommer herud for at få en oplevelse som hold og efterskoler og sådan nogle forskellige ting. Hvor meget fylder det her på stedet? Det fylder faktisk rigtig meget, fordi der er jo, hvis man tager Langbjerggård-delen først, så kan en skole eller en efterskole jo vælger at lege Langbjerggård og lejerskole som en almindelig lejerskole, og så få nøglen, og så passer fuldstændig selv. Men det vi kan tilbyde, og vi er ret unikke i, det er jo, at vi så har koblet Thy Race med aktiviteter på det her, så man kan ud over sit lejerskoleophold både få adgang til Thy Race aktivitetspark med det, som det indbefatter, men man kan også tilkøbe instruktører, timer og oplevelser med teambuilding, bogkombat, sejlads, togbane og hvad det ellers indbefatter. Så man kan nemt have sådan en hel dag, altså vi har flere folkeskoleklasser eller skoler og efterskoler, som egentlig kommer en hel dag, og så kombinerer de sådan et besøg med både teambuilding og gruppeaktiviteter og er i Thy Race aktivitetsbank. Så man kan ligesom selv bestemme, hvor meget man selv vil være for sig selv, og hvor meget man ligesom vil tage hans struktur på, og sådan, hvor meget guidning man vil have, kan man sige. Ja, lige nøjagtigt, fordi at når jeg er ligesom inde som instruktør eller guide, så styrer man jo ligesom de her timer igennem, og folk de prøver de aktiviteter, man skal, hvor man så kan sige, at hvis man så har de sidste par timer her, eller 2-3 timer, hvis man så slutter af i aktivitetsparken,
så bliver man introduceret i de her aktiviteter og de her spil, der er hernede. Mm. Og så går man ud i mindre grupper og ligesom lidt mere loose, hygger sig og møder hinanden på en lidt mere afslappet måde. Mm. I stedet for mine konkurrencer egentlig det andet jo. Ja. Og opgaver og løsninger. Ja. Ja, der er ligesom forskellige modus og der er forskellige stemninger. Sådan. Ja. Så det falder egentlig rimelig naturligt, at man godt kan kombinere de ting. Så efter om man har brug for, at vi laver aktiviteter i en time bare, eller vi skal i 6 timer, og sågar så har vi også skoler, som egentlig ønsker at bo her, og så skal vi lave aktivitetspakke eller pakke for dem i 3-4 dage, og så gør vi også, og det er så lige fra at køre teambuilding, altså de steder, ting, vi har på stedet, til vi er... til jeg er guide ude i Nationalparken og Vindmøllecenter og alt det her. Ja. Så det gør vi også. Så der er faktisk også mange, der for set Thy, måske, som måske ikke kender området, som kommer hertil, og så får de lige sådan en tur rundt og sådan på de her ture. Ja, det vil vi gerne. Ja. Vi vil rigtig, gerne vise Thy. Og for den sags skyld også noget Mors jo. Altså, vi ligger jo lige her tæt ved Mors også, men naturen i Thy er helt sikkert noget, som jeg, som Thy Race, gerne vil vise folk frem. Det er klart en af missionerne med, at jeg overhovedet har Thy Race. Det er det hele at starte op omkring, og det er det, som jeg gerne vil. Altså vise, jeg kan sige den danske befolkning, men sådan alle, der er interesseret, vise Thy, hvad den kan ude i det der barske, vilde natur. Ja. Ja, fordi det må man sige, det kan den jo også selv opvokse. Er du også opvokset i Thy? Eller sådan, er du tilflyttet? Ja, jeg er faktisk tilflyttet. Ja. Man har rundet, at det er her, jeg har boet flest år i mit liv. Men, men jeg er ikke Thybo. Nej. Jeg er ikke Thybo, men jeg er tilflyttet, ja. Ja, og det er jo også, nu snakker jeg jo med Lars Brix, som har tilflyttet barn i Thy. Og der snakker vi også meget om det her med, sådan, når man ligesom tilflytter det her med, at han var meget sådan... Han kan virkelig godt lide, at der ligesom er en åben... Altså, dem der kommer til Thy og har lyst til at give noget til Thy, de er lige så meget Thyboer som den, der har boet i 30 eller hele livet. Du ved, det handler mere om sådan, at man investerer i stedet. Du ved, vil du Thy på en eller anden måde? Det må man den grad sige. Den mission, du har lavet, den har virkelig... prøver virkelig at give Thy til andre også. Ja, altså, lige nok. Og man kan sige, at da vi flyttede herop i 95, flyttede jeg til Thy, der fik man også at vide, at ja, hvis dine børn, som bliver født i Thy, hvis de overhovedet må kalde sig Thybo bagefter, så skal du være glad. Ja. Men det er ikke den opfattelse, altså det er ikke det, vi har mødt. Altså fordi det er ligesom det der, altså når man investerer i Thy, og man gerne vil det, altså, så bliver man også rigtig, rigtig godt modtaget. Ja, det er også min fornemmelse. Og jeg tror også bare, at altså for mig der har Thy jo det her vilde, fantastiske natur, som jeg gerne vil vise, men Thy også definerer bare, hvor er grænsen henne for Thy-agtigt. Så vi har et eller andet sammenhold også. Mm. Og det synes jeg faktisk er fedt at opleve, og selvfølgelig er brandet og det hele, det er jo også vokset i de år, jeg har været her. Ja, det må man sige, der er virkelig sket en ændring siden 95 til nu, altså sådan... Ja. Som man kan mærke, tænker jeg, sådan, hvordan har du mærket det, at det er blevet sådan mere kendt på en eller anden måde, eller sådan noget mere populært i folkemunden? Sådan? Nå, på både godt og ondt, altså jeg kan jo godt, jeg kan godt trække på smilbåndet af, at jeg ret hurtigt begynder at lave løb og interessere mig for den her vilde natur, vi har ude ved kysten og plantagerne og det der, og så at først senere, at Nationalpark Thy kommer, og så er det ligesom, at der er nogle lokale, der får øjnene op for, at det er sgu da også et fantastisk område, vi er i. Ja. Jamen, den har så bare været der hele tiden. Ja, der er jo ikke ændret noget på den måde. Nej, lige nok. Og så må man så sige, at vi, og det er jo så fedt, at folk har fået øjnene op for det, og der er flere, der kommer ud. Mm. Der er flere fra, New York Times, men i hvert fald flere fra Danmark også, der ligesom... der ser Thy og har fået øjnene op for det. Mm. Men det gør også, at modsat, så er der også et større pres på det område, vi har, som er sårbar. Mm. Og det må vi jo alle sammen flette ind i, og så acceptere, at der er nogle begrænsninger, vi skal lære at leve med. Ja. Men det er jo klart, at med det arbejde, jeg har med min løb ude i
national, det er jo, ja, det er jo nationalparken, men det er jo lige så meget klitheden og skovene. Ja, ja. Bare naturen. Altså, ja, det naturen. Hele. Og det er jo klart, at, at der er nogle begrænsninger og forskellige ting, som jeg fletter ind i med de tilladelser, jeg skal have. Mm. Og sådan er udviklingen bare, og sådan er det. Ja, der er ligesom nogle forbehold for naturens skyld, eller ja, hvad tænker jeg? Ja, lige nøjagtigt. Ja. Og både for naturens skyld, altså det er de flest jo. Ja. Men der er også sådan noget med, hvordan man vil også gerne flytte. Skal man have mange turister et sted i en sommer, skal man så have et halvmaratonløb, eller et løb, hvor man tror, der kommer mange turister. Sådan nogle ting spekulerer man også i. Klart, der er lige nogle praktiske ting også. Så man må falde ind i de der rammer, der ligesom er. Mm. Og så har man rigtig godt samarbejde heroppe, tænker jeg. Ja. Det oplever jeg jo sådan. Ja. Ja. Det er også det jeg hører folk, der investerer sig selv på den måde, at igen, hvis folk de har ligesom noget at samles om, også den her historie om Thy, og sådan, så er det lidt tættere til hinanden. Altså, ja. Vi vil alle sammen Thy, og sådan, der er ligesom sådan en ånd på en eller anden måde. Jamen, det er jo blevet fedt, det der med, at man kan sige, at bare Thy i sig selv, det er blevet en brand. Ja. Altså, ja, før var man måske fra Thisted, eller... Men altså, nu tænker jo egentlig, at man er fra Thy, altså, hvis man tager ud, altså, så er man jo egentlig bare fra Thy. Ja. Det er også det, jeg plejer at sige, fordi så ved folk også, nå, okay, det... Og før nok, der er Kohl Hawaii, og der er Kohl Hawaii Inland, og alt det her, og det bygger op omkring, men jeg synes egentlig, og det er også brands, og vi er da også Bakkedal og sådan noget, men stadigvæk, altså det er jo, altså jeg synes bare, at det er med til at forstærke bare Thy. Mm. Og det synes jeg egentlig er fedt. Ja, det er det nemlig. Ja. Men du sagde her, at det faktisk var naturen og de her ting, der havde fået dig til at... Det var i hvert fald en motivation til at starte, eller sådan... Ja. Hvor startede hele Thy Race? Altså, hvor begyndte den her vision? Thy Race startede som foreningsmæssigt, egentlig. Ja. Hvor jeg lavede først Adventure Race, hvor jeg fik... jeg havde Danmarks længstlevende Adventure Race, Thy til lands, til vands og i luften, ja. Som jeg jo løbsleder for igennem, altså som formand for en klatterklub. Mm. Og så, som har kørt i 19 år. Og så i den forbindelse, og det har været et kæmpe succes. Ja. Altså, og har afholdt Danmarks mesterskab i Adventure Race og sådan noget. Og så, hvor man egentlig har fået folk ud at se Thys vilde natur i forskellige outdoor-discipliner, som kanosejlads og klatring og løb på mountainbike. Mm. Og så kommer vi egentlig, så laver vi Danmarks vildeste maraton. Ja. Thy Trail Marathon, som ligger sidste weekend i februar, sidste lørdag i februar, ude på Redningsvejen, ude i Klitheden og skovene, og hvor der, man aldrig kan vide, om det egentlig er meget vand, hvor du skal løbe igennem, eller det næsten er tørlagt, og så bare ude i det der barske natur i vinteren der. Ja, og det bliver dynamisk. Også bare en kæmpe succes med, at vi har... Vi har 500 pladser på halv og hele maraton, og kan åbne 5 måneder før for tilmelding, og de bliver udsolgt på 8-12 minutter. 5 måneder folk før. Folk sidder og venter simpelthen. Det er sådan en lille højtid der, 1. oktober kl. 18.00. Der skal man have 20 train maraton billetter. Okay. Sådan er det. Ja. Og det hele der sidder jeg der til, altså i det her, sidder jeg som svømmehalsleder og motionscenterleder i Thyhallen inde i Thisted, ja. Og kunne bare godt se, at sådan det her, det er vokset, og det tager fart. Og de her løb og sådan noget, som jeg også gerne ville, at det her er simpelthen svært ved at sidde som afdelingsleder sådan et sted, og det var et fedt sted at være, men jeg har bare svært ved at sidde og lave det andet også, have tid til det. Så jeg tog egentlig det her valg at gå med hjertet, uden overhovedet at vide, egentlig, at der ikke var penge i det her. Ja. Men det var det, jeg gerne ville. Det var sikkerheden, så, der blev smidt. Ja, sikkerheden blev fuldstændig smidt. Og så fik jeg Trail Marathon med over. Jeg var begyndt at lave lidt teambuilding. Ja. Og havde Thy Challenge, et mindre adventure race også selv. Mm. Og så, det der løbsdel er endt med nu, at jeg laver 5 løb om året. Hvor vi starter året med Thy Trail Marathon, det her maratonløb og halvmaratonløb på 11 km, ude i Klitheden om vinteren. Helt vildt brask og vild, altså, og meget populær. Ja. Og så har vi, så har vi faktisk påske, vi sidder her, hvor vi har hjemme på Langbergård her, fordi at der har vi naturgrunden til det. Der har vi Thy Mod Race,
Og det er anden påskedag, eller hvad? Det er simpelthen anden påskedag, den 18. april her i år. Første gang, man det bliver holdt? Vi nåede at holde det i 19. Og så... og der skulle vi lige prøve det af med... Måske med 150 deltagere, ja. Sådan noget, tænkte jeg. Så kom det 620. Det var ikke lige... Så det var sådan lidt... vi blev reddet af, det var godt vejr. Ellers så var der lidt flere folk, end det vi havde regnet med. Okay. Nu har det jo så været et par år her, som vi godt kender. Mm. Hvordan det hele det har været i stilstand, og vi skal have folk vækket igen. Mm. Så, men med de F-tilmelding, der er ved at komme, så ender vi på lige knap 400. Okay. Her til, altså til på mandag. Deltagende simpelthen. Deltagende til Thy Mod Race. Så det er, det er vi meget godt tilfreds med. Ja, det er ikke helt. Så der kommer de simpelthen til at løbe rundt i det hele, og skal kravle over halmballer, igennem mudder, igennem søen, igennem rør. Okay. Løbe forbi ild og sådan noget. Okay, det er alle mulige sådan små. Ja, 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 og lave meget, hvordan det passer ind lige på vores grund. Ja. At så har vi en skrænt hernede bagved, ja. Og så skal man op og ned af den skrænt, og vi har den her lille skovsø, som man så skal igennem. Og ja, ja, for ja. Der er jo rig af, sådan, ja, af oplevelser. Man kan sige, nu har vi nærmest 12 hektar sådan liggende her, der er jo sådan, man kan virkelig komme rundt til sådan løb her, ja, sådan, bare nøjagtigt. På grunden også. Ja. Jo, men vi har en rute på 4 kilometer, ja. Hvor man egentlig selvfølgelig lige krydser lidt frem og tilbage, ja. Men ellers for 4 kilometer er på vores egen grund, ja. Vi faktisk gør det, ja. Ja. Så... så når vi er færdige med Mod Race der i påsken, så laver vi i år en ny satsen med en halvmaratonløb VØ, altså Vorupør. Ja. Halvmaratonløb, ja. Som løber fra Løjbjerg, altså syd i Nationalparken, ja. Og så med Redensvejen og ude i det der øde landskab der, ja. Og så op til Vorupør. Det gør vi der 13. august, altså okay. Der 1. august, midt august. Lige når sommerferien eller turistsæsonen lige er ved at være færdig, så kommer den der. Ja. Og så har vi et mini eller et adventure race, altså sådan et adventure dag Thy Challenge i oktober, og så etapeløb Thy Trail slutter det hele af i november. Okay. Det er ligesom sæsonen. Det er sådan sæsonen der, ja. Slutter der. Og det er et løb, hvor man løber en 10 km eller en halvmaraton om lørdagen, og så, ja. Gør man det samme om søndagen et andet sted, og så har man samlet over weekenden enten løbe en halvmaraton eller en hel maraton. Okay, ja. Det er etapeløb Thy Trail. Okay. Så lille hyggelig løb med 100 deltagere, og, ja. Ja, som hvor man får vist to, altså skove og mountainbikespor, og det der inden krumlede kringlede stier, ja. Og så kommer man om søndagen ud i det barske klitlandskab og løber om søndagen og strand og, ja. Det hele. Det er virkelig også det, der sådan er fascinerende, når man ligesom kommer rundt i Thy, at man kan opleve de der yderligheder på den måde. Altså du ved, du har virkelig de flotte skove og de sådan bakkede landskaber og sådan noget, ja. Men så har du også bare de der helt ekstremt golde steder med landskab, der ligner noget nærmest fra Mars, eller ikke fra Mars, men fra et eller andet helt egen, sådan nogle klit hedder der bare. Ja, hvor man tænker, her kan ikke tænke i grundvandet det her. Og alligevel så er der et eller andet liv, som man ikke helt forstår. Ja. Sådan, og, altså sådan, du kan virkelig få mange vidt forskellige oplevelser på ret kort sådan område. Og farvespillet i det, og det der bølgede landskab, de klitter der, det er bare, ja. Ja, det er jo, det er virkelig oplagt at løbe rundt i det, og, sådan, og tage de ture, jeg godt se, hvor ideen på den måde kommer fra. Altså, ja, sådan, ja. Det var alt for at snakke med Flemming denne gang. Vi fortsætter i næste uge, så tune ind igen. Vi var lige kort inde på det i snakken, men der benævnt det her Mod Race, som bliver afholdt anden påskedag, det vil sige den 18. april, lige rundt om hjørnet. Og jeg kan jo anbefale at tage til det, det er jo for alle sværhedsgrader, både for familien, til dem, der lidt mere gerne virkelig vil udfordre os. Så tag endelig med derud og se med, eller selv tage med, hvis du er klar på at skulle løbe rundt og klavle og klatre her på Langbjerggård. Nu vil jeg fortsætte i en lidt anden dur. Det bliver stadigvæk omhandlet påske, men det kommer ikke til at handle mere om løb. Det kommer faktisk til at handle om de her påskedage og de her helligdage. Jeg har sådan lidt en fornemmelse af, at man tit... vi holder jo alle de her helligdage, som især er spækket til i det her, den her tid af året. Men det er måske ikke altid, man lige sådan ved, hvad det egentlig handler om. Så nu vil jeg gå lidt mere i dybden med, hvad påskedagen egentlig handler om.
Jeg er i gang med sådan en serie, der hedder Tættere på kristendommen, hvor jeg sammen med min gode ven Jakob Lundby besøger mange forskellige præster rundt omkring i Midtjylland og Thy. Og jeg er netop for at blive klogere på den her kristendom, som fylder så meget i Danmark, og som har formet så meget i Danmark og ja, stor del af verden. Så det er jo ret interessant at, ligesom at dykke ned i det her og blive lidt klogere på noget, som man nogle gange lidt tager for givet af det på en eller anden måde. Så ja, jeg prøver i hvert fald at give lidt ekstra syn på det, og måske finde ud af noget, som du ikke havde lært. Det kan også være, at du ved det hele, men så kan du bare lytte med og se nogle af de fine billeder, jeg har fundet fra kristendommen. Inden selve påsken starter, der har man faktisk den her faste op til, som jo er 40 dage efter, man kan sige, efter Jesus eksempel, der jo fastede 40 dage. Det starter ligesom med fastelavn, og ja, det er måske også noget, man ikke tænker over. Det er i hvert fald ikke noget, jeg havde helt glemt det, at fastelavn, det er jo faste i navnet, kan man sige. Og det er også det handler om. Altså, det starter med fastelavn, og det kommer fra et tysk ord, som betyder aftenen før fasten. Så det er ligesom det handler om. Men den protestantiske kirke har faktisk været meget modstander af fastelavn og karneval. Det er det blevet set gennem tiden som sådan en mere hedens fest, som undergravede både kirkelig og værtslig myndighed. Så man har været meget imod det fra kirkens side, selvom det ligesom også har handlet om fasten på nogle punkter, kan man sige. Og det har også ligesom været i sammenhæng med karneval tit, som tit har været udgangspunkt for oprør, fordi der ligesom kommer en ret vild stemning, så kirken har også ligesom prøvet at undertrykke det her. Så er der også det her med katten, altså hvor kommer katten ligesom ind i det her billede, det her med, at man faktisk førhen i tiden op til, for jeg tror det var for 150 år siden, faktisk havde en levende kat i de her tønder, og de her katte er jo blevet mishandlet, og så ligger den der sådan halvdød og ryger ud af den her tønde her, så skal børnene hen og dræbe den med deres køller, eller hvad de nu har. Så det er altså en voldsom ting, men det kommer faktisk fra en udbredt folketro, som var den her idé omkring, at man faktisk ville kunne slippe for pest, hvis en sort kat blev slået ihjel. Så man kan sige, at derfor har katten levet et ret farligt liv i hele Europa ved fastelavn, så det er med at gemme sig i den højtid. Men så er der som sagt den her faste inden vi når påsken. Og i gamle dage, der var det lidt mere efter Jesus' fortegnelse, kan man sige, som var de her 40 dage. Og ligesom Jesus, så gav man faktisk afkald på det meste af føde. Så har det jo så blevet ændret gennem tiden, så har nogle gange så har det været, at man ikke måtte spise kød, og nogle gange heller ikke fisk. Det er lidt forskelligt, hvordan den her faste ligesom har været afholdt. Men det er der også stadigvæk nogle folk i dag, der faster. Fastetiden den var frem mod påske og var fra aske onsdag, som er onsdagen efter fastelavn søndag, og så frem til påskedag. De her 40 dage, det blev ligesom besluttet på et kirkemøde i Nikæa i år 325. Og der fremhævede man ligesom det her med, at det var en symbolsk efterligningshandling, som ligesom skulle svare til Jesus 40 dages faste og forberedelsestid i ørkenen inden korsfæstelsen. Og så har vi den her aske onsdags messe, som jo er lidt mere populært i den katolske kirke, men du kan også godt finde messer i Danmark i den danske folkekirke. Og det, den ligesom handler om, den sætter ligesom fokus på det her med døden og ligesom at anerkende dødeligheden i livet. Så menigheden kommer ligesom op og får tegnet korsets tegn med aske eller strøet aske i håret. Det er ligesom starten af ritualet. Og så under ceremonien, så siger præsten noget i den her dur, som kunne fx være menneske. Af støv er du kommet, og til støvet skal du vende tilbage. Så læser man Jols bog, og det er ligesom typisk den andagt, men som ligesom lægger fokus på dødeligheden her. Hvis du nævner det i Australien, så vil det måske have en anden klang, for der refererer aske onsdag, altså Ash Wednesday, også til de store skovbrande, som havde den 16. februar i 83 i Victoria og Sydaustralien, hvor at 75 faktisk mistede livet og 200 hjem i ødelagt. Så det er en lidt anden historie, men de har faktisk også samme navn til den her dag, kan man sige. Og jeg synes, det her det med faste, det er lidt interessant, fordi selvfølgelig har fasten udformet sig forskelligt gennem tiderne, og det er lidt i dag, så er det lidt svært at finde nogen, der faktisk dyrker fasten på den måde, at de ikke spiser i den her lange tid. Og man kan sige, at vi lever også i et sekulariseret samfund, hvor færre og færre måske er optaget af kristendommen og kirken og religion i det hele taget. Men jeg synes, fasten er faktisk også interessant, fordi den sætter ligesom fokus på nogle ting, som er, ja, som jeg synes er enormt vigtige, om du så ser det som fra et religiøst standpunkt, eller om du ser det mere fra et sekulært standpunkt, fordi at fasten netop stiller spørgsmål til dig selv, hvad er egentlig vigtigt her i livet? Hvad kan jeg skære fra? Bruger jeg for meget af alle mulige ting? Altså, hvad er det essentielle i mit liv? Hvor at fasten ligesom handler om at skære alt,
alt væk, og man kan sige, at den kristne tro og religion i det hele taget, altså ramadanen og andre faser, det handler jo netop om at komme tættere på guddommen. Men jeg synes også, at det er en interessant tradition, fordi det netop også kan bare få en tættere på en selv. Altså de her vigtige spørgsmål, altså hvad er vigtigt i mit liv? Hvad bruger jeg min tid på? Hvad er ligesom overflødigt? Og det er ligesom det, påsken den lægger fokus på. Det kunne være for eksempel, at man sagde, jamen i den her måned, der vil jeg ikke drikke alkohol, eller i den her måned, der vil jeg ikke, der er der en masse mad, som jeg ikke vil spise med, jeg vil ikke spise usund mad, eller jeg skal alle de her unødvendige ting fra, for at leve et sundere og rigere liv. Og ja, det er ligesom det her med også at sætte tid af til at tænke over de her ting. I kristendommen, der har der tit været tradition for, at man ligesom bruger morgenen til måske meditere i 20-30 minutter, og ligesom at få lidt ro på, og den tradition, kan man sige, den behøver man jo ikke at være kristen for at nyde. Og tage lidt tid til sig selv, og være i stillheden. Vi er jo så fyldt op med stimulanser hele tiden, og det er måske svært at nogle gange at vide, hvad man egentlig føler, og hvad man tænker, fordi så snart der ligesom er rum til faktisk at mærke en, jamen så fylder man det ud med et eller andet, noget tv eller en telefon eller så videre. Så jeg synes også, at det her fokus på medieforbrug, det er jo også et interessant tema at tage op i fasten i den her tid, hvor man ligesom skal se sig selv lidt mere i øjnene og overveje nogle ting. Altså, hvor meget behøver jeg egentlig de her ting? Kan jeg skære noget af det fra? Behøver jeg at sidde og tjekke min telefon hver halve time? Nu ved jeg ikke, hvor meget du selv tjekker. Jeg er i hvert fald ret slem til det. Så det er jo også noget, man kan overveje ens forbrug på den måde. Men også bare forbrug generelt. Altså, behøver jeg at købe alle de her ting? Hvad er egentlig nødvendigt for mit liv? Og bare skære det tingene ind til benet. Det er ligesom essensen af fasten. Og man kan sige, at i din kristne tro, der peger fasten ligesom imod påsken, som ligesom skal være fyldt af Kristus. Altså så har du gået her i 40 dage og ligesom tømt dit sind og gjort dig klar til ligesom at blive fyldt op af Kristus. Og det er også meget det, meditation handler om inden for kristendommen. At ligesom at tømme sindet for at kunne fylde sig op med noget mere essentielt. I andre traditioner, altså i buddhismen, men også bare mindfulness generelt, som jo kan være meget sekulariseret, der er fokuset netop også bare at tømme sig selv, altså så man ligesom kan give plads til noget nyt tankestof, noget nyt liv. Det behøver ikke at være religiøst, men den der bevægelse med netop at give sig selv rum og tømme sig selv, det er meget det ligesom egentlig handler om, kan man sige, og som fasten handler om. Ja, det var alt, vi nåede for i dag, så vi nåede ligesom optakten op til påsken, og så næste gang, så vil jeg ligesom tage hul på påsken og fortælle lidt mere om den, og der er jo også de her forskellige sådan, madtraditioner, som hører til, som jo nogen stadigvæk dyrker. Så lad os snakke om det i næste uge. Tusind tak for at du så med. Jeg håber, du fik lidt nogle nye informationer omkring påsken eller fasen, som du ikke kendte til, eller det er måske sat gang i nogle tanker. Så tak for denne gang. På gensyn. TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Vi sender hver dag 14.30 til 15, 16 til 16.30 og 22 til 22.30. Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal.